Jamen, velkommen til Tobias Freedom igen. Part 2 af drabet på Michael Picard. Tror det, han hedder Picard? Eller Pitchard? Ja, jeg ved det ikke. Picard, tror jeg, det han hedder. Det er bedre at sige det rigtigt. Men her har jeg så bilen. Den er gerningsområdet. I kan se, der er ingenting. Intet. Is the news fake, eller er det bare noget, de også væk fra sandheden og spørger bare? Altså. Som I kan se, her er rekonstruktionen. På scenen, hun virker så rolig. Hun virker så rolig og afslappet og viser ingen følelser og græder ikke. Men sådan er det med de her crisis actors. De smiler og griner og morer sig. Og jeg ved ikke hvad. Gør man egentlig det, når man har mistet sin kære? Nej. Det virker endnu mere. Kan du se hende? Kan du se hende? Hun smiler jo. Ja, det er altså moren. Der må jeg indrømme, der tror jeg altså fejl. Der er altså en udtalelse fra hende. Jeg kan bare så ikke huske det. Det er altså også bare 22 år siden, så... så man har lov til at glemme. Selvom det ikke er en trafikulykke, så kunne jeg godt lige trænge til at se en black box, for eksempel for flugtbilen. Eller offerets bil også. Ja. Det er jo heller ikke, det er jo sygt nok, at der ikke er blevet noteret nummerplader her. Politiet er formået, at de har formået at køre væk fra politiet, ligesom rockerne på staden her, hvor det sidste år kørte væk på elcykler. Sig det bare, altså det bare er der. Men I kan se, det er højlys dag, og der er mennesker på gaden, altså det er utroligt, at folk ikke sladrer om noget, altså folk er så tavse, at de vil ikke blande sig i noget som helst. Altså, jeg siger bare, at det her, det passer ikke. Det er bare hovedet omvendt, det er det altså. Og så var der 3 røverier på en uge. Hvad er de 2 andre? Det er ligesom, det synes jeg ikke, jeg har hørt noget om. De får ikke noget opmærksomhed. Jeg må nok vente til Gematria med en anden video, fordi det er for meget. Jeg kan ikke nå det, så den stopper. Når der er gået 15 minutter, så stopper den, mand. Jeg har også prøvet at snakke med min søster, om hun vil betale en ny omgang for mig, så jeg kan få genåbnet den, hvor man kan snakke uendeligt. Så sagde hun til mig, jamen Tobias, der er ikke nogen, der lytter, når det er lange videoer, når det er korte, så giver det mere respons. Hold op. Men når du ikke, altså hvis du skal snakke, hvis du skal være seriøs, så når du altså bare ikke noget på 15 minutter. Det gør du altså ikke.
TikTok, det her, mand. Jo, hvis det havde været TikTok, så havde det været noget andet. Lange TikTok-videoer, det gider folk ikke. Deres koncentrationsevne er meget dårligt og svagt, dem der på TikTok. De kan ikke koncentrere sig længere tid i gangen med en video. Hvis det ligger på YouTube, så er det mere seriøst. Så man når ikke noget på 15 minutter. Det gør man altså ikke. Undskyld at gentage mig selv. Men det er svært at sige, hvad der skete den dag. Jeg har aldrig rigtig snakket med Michael Pichard. Mor. Såkaldte morsag. Det er svært at finde hovedet hale i, om det hele er, om der virkelig er nogle sager, der er rigtige, eller om... Nej. Det er svært at sige. Og mest tankevækkende er, at der ikke er nogen forklaringer på, hvor mange penge det drejede sig om, som de har røvet, de to HA2 rockere. Der er ikke nogen forklaringer på, og hvor er pengene henne i dag? Altså, det er bare sådan... Der er ingen bankrøver, hvor pengene kommer tilbage igen. Jeg har i hvert fald ikke undersøgt det. Jeg tror ingen bankrøverier, der kommer penge tilbage, eller caféer, tankstationer, biografer og så videre og så videre. Og som vi kan se, så var Ålsgården blev den første i Danmark, som var kontantfri. Og det er. Når meningen med galskaben, det er det altså. Og det er mærkeligt, fordi den bank inde ved Nørreportstation, der har også været røveri, men den har stadigvæk kontanter. Det er meget mærkeligt, at de er stadigvæk går en lille smule stadigvæk med kompromis med borgerne. At der er en bank med kontanter. Det burde være fuldstændig kontantfrit. Men det er det ikke endnu. Heldigvis for det. Så... det er ikke nogen fordel for mig i hvert fald. Det er det ikke. Jeg har bedre oversigt, når det er kontanter. Det er ikke, når det er digitalt. Ja. Vi skal faktisk lige på toilettet, og kommer tilbage hurtigt. Men så enten døde han under andre omstændigheder, eller også så lever han under ny identitet og navn og så videre. Der er ikke så meget at sige. Det er det samme mønstre om og om igen.
Jeg synes, jeg føler tit, at jeg sidder og gentager mig selv. Altså, det er det samme, og det samme, og det samme, og det samme, og det samme bullshit. Om og om og om og om igen. Men det bliver ikke bedre. De folk er pisse ligeglade med sandheden. De er pisse ligeglade med konspirationer. Folk vil bare have deres overfladiske dagligdag til at fungere. De skulle ligeglade om Michael Picard. Jeg ved godt, sagen er afsluttet. Det ved jeg da godt. Men ifølge mig er den ikke. Som I kan se, der er ingen beviser jo. Come on. Helt ærligt. Beviser det virkelig? Er det så tankevækkende, at folk ikke kan kigge ud? De læser artiklen, men kigger aldrig på billederne og går dybt med det. Det er meget mærkeligt, at folk ikke observerer og kigger og undersøger billederne, og om der skulle være nogle ledetråde eller beviser. Det gør folk ikke. De går bare med på den. Det er jo helt vildt, mand. Altså, skulle det virkelig bevise det her, at Michael Picker har beskudt? Gerningsstedet, det er også bare engang propagandapis, hedder det. Nogle rekonstruktioner med skuespillere. Shoot min røv, mand. Nå, men der er ikke så meget at sige. Men jeg laver nok en video med gematria. Nomologi, jødiske bala. Ej, hvor er fedt at tale det frem. Så. Ja. Der er ikke så meget at sige. Så slut herfra. Hvis jeg kommer på flere ting, så laver jeg nogle flere videoer. Men indtil videre, så synes jeg ikke, der er mere at sige. Rigtigt. Så er bare nogle flere beviser. Det er det her.